I skal, jeg har planlagt en lille challenge. Jeg skal lave en video om, hvad end I skriver om. Så hvis I giver mig masser af kommentarer, så skal I skrive, når jeg har en masse planer, så skriv det ned i kommentarerne. Og så gør jeg det, som I har skrevet. Okay? Ej, okay, det bliver... Hvad hvis I siger noget lidt mærkeligt? Okay. Det skal ikke være noget uprofessionelt. Så. Det var en stor. Anyway. Bare skriv i kommentarerne, hvad jeg skal gøre i de næste par videoer. Og det er YouTube Shorts, så det skal være korte challenges. Og heller ikke så, jeg skal dykke ned i en pool i iskoldt vand eller sådan noget. Bare noget helt almindeligt med varme. For så. Okay, ses.